Yes, så er det Jesper Løber her, og jeg er klar med en lille video til jer, som I får lov til at se lige efter den her kort video her. Jeg håber, det er en video, I kommer til at nyde, og hvis I kommer til at nyde, må I meget gerne trykke like og abonnere, hvis det er interessant, imens I ser den del. Det kunne være lækkert. Den video, der kommer til at komme nu, det er bare en sketch video. Så alt, der foregår i den her video her, det er kun for sjov, så I skal ikke tage det personligt. Men lad os nu bare komme til videoen. 3, 2, 1, let's do this. Hej. Hej. Velkommen. Du kan bare sætte den her til plads lige her. Jo, tak. Og skal jeg lige se, om jeg kan finde siden med dig. Jamen, det er helt i orden. Du finder bare papir. Ja, du skal ud i noget job. Er det ikke rigtigt? Jo, jeg vil meget gerne ud i noget aktivering, ud i noget arbejde. Jamen, hvad tænker du så på? Hvad tænker du, du har lyst til? Hvad vil du gerne ud og arbejde som? Nej, men jeg tænker lidt, jeg vil gerne være sådan en kommunearbejder, sådan en vejarbejder, eller sådan en, der står for at reparere veje og sådan noget. Så ja, gå ud fra, det er en vejarbejder. Jo, men det kan du godt. Altså, jeg kan se her i dit CVR-nummer, at du faktisk har haft været i praktik sådan et sted. Altså, vi kan godt få dig ud i noget, men hvad har du af erfaring med at være vejarbejder? Ja, nu skal du bare se, jeg har lært af erfaring af at være vejarbejder. Man rejser sig op ude ved vejen, man står og arbejder væk også. Og så står man sådan her og kigger på, at hullet dernede, det lapper sig selv. Så jo, jeg har lidt erfaring med det, men det er jo ikke kun det. Du skal også stå sådan nogle gange med en kost, fordi du har været ude at feje et eller andet. Så det er der også. Det kan man også. Det er også en mulighed. Nej, du skal ikke bare stå op og lave ingenting, når du vejarbejder. Det kan godt være, at du ser mange, der gør det, men det skal du ikke. Du skal jo også, arbejde og sådan noget. Sådan, du skal for eksempel have, nu ved jeg ikke lige, hvad de præcis laver, men altså, du skal i hvert fald have gravet nogle huller nogle gange, og feje, det skal du også. Du kan ikke bare stå med kosten, og så lade som om du laver noget. Det duer ikke. Det kan vi ikke acceptere, at du gør. Men altså, vi kan prøve at sætte dig ud i sådan en praktik, så du se, hvordan det er, inden du får et job. Du har jo været i praktik én gang der. Men hvis det bare er været, hvor du har stået op og kigget og sådan noget, så tror jeg, du får en ny praktik først, og så så må vi se på derefter, hvordan du synes om det. Hvad siger du til dem? Jo, men altså, vi kan godt prøve at sætte mig ud i et praktik, fordi jeg vil gerne prøve det igen. Men jeg mener altså bare, det var, at jeg skulle stå sådan med en kost, på grund af ham, den anden, han står og fight. Og så dengang, hvor vi skulle have lavet den der vej der var det mest sådan, vi fik kaffe og sådan noget. Men vi kan godt prøve at sætte mig ud i praktik. Det er jeg frisk nok på. Det synes jeg da, vi skal. Jamen, det er ordentligt. Du vil gerne i praktik. Det får jeg skrevet ind i computeren her i løbet af i dag. Så skal jeg nok se efter, om jeg kan finde noget til dig. Er det ikke bare sådan, vi gør? Jo, det kan vi godt. Så håber jeg, at du kan finde noget til mig. Jamen, det skal ikke være et problem at finde noget. Men så har vi en aftale. Jeg skal nok ringe og give dig besked. Jamen, det er i orden. Så vil jeg bare sige tak for i dag, så smutter jeg bare hjem igen. Er det okay? Ja, det er i orden. Nu har vi haft det møde der, som vi skal have her en gang hver halvår, så du smutter bare igen. Du må have en fortsat god dag. Ja, men så snakkes vi. Jo, tusind mange tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har nydt den her lille kort video her. Og husk nu, der er ingen hate til nogen. Og husk nu lige at trykke like og abonner, hvis det var interessant, og følge kanalen. Men der er ingen hate til nogen på den her video, på nogen bekostning. Altså, det kan godt være, det lyder sådan, men det er der ikke. Så du må have en, eller I må have en ekstremt god dag på YouTube. Hyg jer derude, vi ses.